Hej med jer. Velkommen til endnu en video på Morfars kanal. I dag, der sker der faktisk noget gigaspændende. Altså gigaspændende. Fordi nu har vi jo været hjemme i lang tid. Og i dag, der rykker vi simpelthen bare trucker. Vi har fået lov til at simpelthen lege et helt hotel. Yes. Kun os fire. Kun os. Vi har simpelthen skal lejet være på et hotel. I to dage. Ja. Så vi skal bowl, og de har åbenbart 10 bowlingbaner, så vi må så se, om vi skal have en bowlingbane hver. Og det er fri bare. Og ja. Yeah. Og Max, du er bare partyklar. Så er Max jo klar, når de snart de nævner noget om fri bar, ikke? Ja, altså vågn Max der lige lidt op. Simpelthen, vi skal simpelthen ned på noget af det her Filsø Hotel i Tønder. Det bliver så fedt. Turen går til Tønder. Vi er ankommet til vores hotel. Så er vi ankommet til hotellet. Ej, hvor er det bare lidt mærkeligt, vi skal have det hele for os selv her. Ja, nok vi hvordan vi finder ud af det med at komme ind, altså noget land. Men det må ikke, der kommer en eller anden, der tager imod os nu her. Hej, har du også med, Musse? Ja! Skal vi prøve at gå ind og se, hvad det er? Vi går ind og ser, hvad det er. Nu har så. Vi fået nøglen. Lad os komme ind og kigge. Kom nu, jeg kan ikke gå hurtigt nok. Kom nu, vi er så spændt. Kom. Ej, nej. Ej, hvor er det fedt. Ej, det skal jo lige sige, vi er jo helt selv, altså det er ikke nogen. Der er kun dig, trucker. Blok, blok. Jeg har nøglen til hotellet. Kom. Ej, hvor er det fedt her. Prøv at se, hvor vi skal have vin. Jeg tænker lidt mere. Prøv lige at vente op og se dernede. Ej, prøv lige at se dernede. Ripasso. Ej, hold da. Oh. Prøv at se. Ej, bowlingbane. 10 styk. 10 bowlingbaner. Ej, hvor er det hyggeligt her. Nej, hvor er det fedt. Mega hyggeligt. Og jeg kan se, der er en bar her. Jeg kan se, Max han er i baren. Vi har bare leget hele baren. Vi har bare leget det hele. Helt for os selv. Det er mega fedt. Wow. Det er ikke så ringe det her. Gat, jeg er begejstret. Vi er mega heldige. Ja, det må vi sige. Og vi skal virkelig bowl. Jeg tænker, vi skal have en band med. Der er lys, der er musik, der er røg. Chokker, skal vi ikke gå rundt og kigge? Han har jo sørget for, at det står nogle værelser klar til os. Ja. Simpelthen et værelse til hver. Ej, det er fedt. Ja, det må man sige. Rigtig det er bare et rigtig lille hyggeligt hotel, det her Filsø. Vi er simpelthen kommet til Tønder. Ej, og det, der, vi skal lige se, hvad der er herinde. Ej, ved du hvad det her? Det er morgenmadslokalet. Så skal vi da lige sidde herinde, os fire. Ja. Ej, hvor er det fedt. Det er lidt sjovt. Her kan vi holde møde inde. Her kan vi simpelthen lige holde møde, skat. Hva? Ja. Det er, hvis du lige har et eller andet, du gerne vil sige til familien. Ja. Find dit rum. Så tager vi den her. Ej, hvor er det fint. Ej, det er godt nok dejligt rent, hva? Ja. Ej, hvor er det hyggeligt. Det er godt nok fint. Tænk, at vi kommer på hotel i den her tid her. Hva? Ja, og det skal jeg lige sige, vi er kun mig, Hanne, Naja og Max på hotellet. Fire personer på et gigahotel. Det var 2.000 kvadratmeter. 2.000 kvadratmeter. Ja. Så vi kan nok blive væk fra hinanden, tænker jeg. Åh, det bliver sjovt det her. Det bliver mega sjovt. Det bliver en fed weekend det her. Det bliver rigtig godt. Vi er så klar til det er at ikke, fylde det er ikke. Det er ikke noget, man får lov til at se hver dag, så følg nu godt med. Du sidder der og nyder en øl. Det er en alkoholisk fri øl. Det var en fejl. Var det en fejl, du fik en alkoholfri øl? Det var en fejl, og nu er det drikken, ja. Ja, det bliver du nødt til. Trucker, du har godt af en alkoholfri. Ja, men der er ikke noget, der er fri bare. Men du ligger og slapper af, efter vi har bowlet lidt. Ja. Men jeg vandt jo. Gjorde du? Det tænker jeg ikke, du gjorde. Så jeg tænkte, om du ville have revanche. Ja, vi har jo 10 nok tænkt i hvert fald. Ja. Hej, Musse. Hygger du dig her på hotellet? Ja. Er det fedt at have sådan et hotel for sig selv? Ja, jeg er receptionkvinden. Fedt, mander. Nu skal vi lige have gang i noget musik, og så skal vi nok have en anden ring en dag, Steffi, den her. Yes! Der er gået et eller andet galt med mit pandehår. Og det er nok den der klipning der. Det er room service, er eller en, der giver en omgang. Ja, det er kun fire, så... Ja, hvem giver en? Jeg giver omgang, drenge. Max giver en omgang! Ja. Hallo. Hallo. Jeg har bestilt et værelse. Ja. Har jeg fået et luksusværelse? Du har fået værelse 103, og det er luksus, og der har udsigt. Det
det er luksus, og den går lige... Jamen, jeg tror du mener haveudsigt, ikke havudsigt. Det var det, du mener. Ja, ja. Så får du lige dine nøgler her. Ej, hvor er du sød. Mange tak. Og toiletterne er der. Og toilet, det er det vigtigste. Tak. Ha' en rigtig god dag. Tak. Jeg har slået trokker i bowling, og nu skal vi spise. Nu har vi bestilt takeaway. Hyggen fortsætter. Vi skal have pizza. Det er altså lidt mærkeligt at være på et så stort hotel, og der er ikke én. Alten også fire. Ja, en lille smule mærkeligt. Altså lidt mærkeligt. Det er meget stille. Hallo, er det nogen her? Så er det mad. Juhu! Hvor er I henne? Hvor er I henne alle sammen? Der er de. Der er mad. Normalt så er der jo en restaurant her på det her hotel. Normalt. Men der er ikke noget, der er normalt her. Vi skal op og have noget mad nu. Vi skal op og have en pizza. Nå, pizza. Kom. Der er da heldigvis take away her i Tønder. Ja, det er da heldigt, for ellers har vi da været død af sult. Så. Spiser! Lækker. Så. Jeg skal på toilet. Nå, se nu er det jo ved at være aften her, og ja, vi kan jo bare gå rundt i ingenting, han har sagt, bare bukser på, ja. Du har smidt tøjet. Nej, jeg har bare smidt blusen, for det kan man jo tillade sig, når man er helt selv på et hotel. Ja, så kan man gå i barn, i bar mave. Åh nej, jeg synes, der er til. Jeg er lige ved en dyst. Nå, jeg er lige ved at spille pool. Det er bare løgnet der! Oh my god! Jeg vinder lige om lidt. Nå. Men det har været en mega hyggelig dag. Det har i hvert fald været en anderledes dag, må man sige. Ja, seriøst. Det har været så fedt. I forhold til at bare sidde hjemme. Men vi har jo en dag i morgen også. Så må ikke der sker et eller andet i morgen også. Vi ses i morgen. Sov godt. Godnat. Godmorgen. Nu er klokken 8:45. Jeg er den eneste, der er stået op. De andre, de mener åbenbart, at de skulle fyre en fest af i går. Så de kom jo ret sent igen, men jeg er jo i seng. Men jeg er jo en gammel, fornuftig menneske. Det kunne jeg jo aldrig drømme om. Så jeg går bare helt selv rundt her på det her hotel her. Og så er jeg ved at dække morgenmad. Eller morgenmad. Vi har fået leveret rundstykker. Det er da godt nok, efter det er mig, det bare lige... Så kommer der lidt kaffe og sådan lidt, og så... Så må det være det. Nu går vi simpelthen op og vinke. Max, skal vi nok ikke få opvandet. De to andre måtte vi da kun. Nå, I to sovetryner. Så er det godmorgen. Sys. Er du stuepigen? Ja. Nu er klokken længe over jeres sengetid. Kom så op, Musse. Far, stop nu. Musse. Far, stop så. Godmorgen. Ja, så er jeg også kommet ud af kassen, efter stuepigen vækkede os. Lige se, hvad min kære mand laver. Nå. Han sidder her helt alene. Nej, jeg sidder der sammen med min bil derude. Jeg har da fået en bedst plads. Jeg har i hvert fald taget en bedst plads. Du sidder simpelthen lige og kigger på din bil. I kan da sidde og lege med min bil. Det er fint. Så sidder du og hygger med alle de mennesker, der er her til morgenmaden. De er bare gået igen. Nå, de er gået igen. Jeg har vasket op efter dem. Godmorgen, skat. Godmorgen. En ny dag. Hvor? Har du læftigt på, eller hvad er det? Læft på mad. Det skulle du skal jo ikke spise mig. Ej, det smager da mere. Hvis det holder op med at regne, så tror jeg, at vi skal ud og kigge lidt på Tønder by. Ja, det sker nok heller ikke ret meget. Da. Der sker nok ingenting. Nej. Max er vågnet op. Ja. Ja. Har du sovet godt, skatte? Yeah. Nu forlader vi dig. Du løber ikke ind til byen i natbukser. Nee. Men så passer du hotellet selv. Jeg skal gøre mig lidt. Vi kører, Musse. Ja. Yeah. Der sker så ingenting. De overholder det i hvert fald i Tønder. Ja. Må man sige. Folk, de bliver hjemme. Ja, der er langt imellem menneskerne her. Ja, det er da godt nok. Hold da op. Tønder har en virkelig, virkelig hyggelig gågade. Der er bare sådan en lille smule trist lige nu. Det er lidt en mærkelig stemning herinde i den by, jeg synes her. Ja, det er det faktisk. Vi er jo de eneste, der er her. Når det nu åbner op igen, så må jeg altså love at støtte de her butikker, der er her. Det er godt nok synd. Virkelig sådan en den døde by. Ja. Vi har forladt den forladte by. Ja. Eller hvad? Ja. Og nu vil vi ud og være lidt mere kulturelle. Ej, vi vil bare lige køre forbi. Vi kører simpelthen ned og ser Møltønder Slot. Og det er jo der, hvor Joachim har boet. Joachim, ham har jeg lært om. Joachim ham, og prins Frederik. Ja, dem har du lært om i mors skole. Kronprins. Hjemmeskole, ja.
Nu skal vi ned og se, Naja, hvor Joachim har boet. Er du det? Nej. Nej. Det var et gult hus, Naja. No. Vi skal ned og se et slot. Der er fine blomster nede i vandet. Skal vi tage en lille svømmetur? Skal du svømme? Ej, prøv at se, hvor flot den er. Så er vi i spjældet. Så kom vi i spjældet. Hvad siger du så, Mose? Ja. Så ser det ud, når man inde bag ved trammer. Men det er meget pænt. Jeg tænker, det ville se godt ud, min bil, han kom kørende op af den der allé her. Det tænker jeg faktisk, det kunne se godt ud. Det tror jeg også. Og jeg kom gående med en stor kjole. Nej, eller en rive i hånden. Kæmpe slæb med en rive i hånden. Kom gående med en rive i hånden og kan rive efter mig, når jeg har kørt ind af bilen, med bilen. Nå, så har vi også det. Gating til det. Lad os komme hjem igen. Vi er blevet klar til endnu et slag bowling. Woo! Her på dag nummer 2. Max, han er i gang med en videofilm. En video? Du er i gang med en videoskat. Og nu har du fået den geniale idé, at vi skal lege gemmeleje. Nå, ja, vi skal lege gemmeleje til min kanal. Den video kan jeg lige hoppe ind og Hvis se. Hvis I har lyst til at se gemmeleje på et forladt hotel, så skal I bare gå ind på min. 3000 kvadratmeter. Så vi skal alle sammen lige have gang i vores telefoner, fordi vi bliver selvfølgelig filmet. Nej, vi ikke blive væk. Nå, vi skal i gang med at lege gemmeleje. Fedt. Så er der simpelthen bestilt takeaway. Igen. De har brændt vores burger. Wow. Ej, brændt dem. De er alt for brændte. Der står faktisk restaurantens navn. No. Ah, ja. But we're still going strong here at the hotel. Og nu skal vi til at spise. Jo. Vi har smidt os op på hotelværelset og ligger og hygger og ser klipfiskerne. Vi har haft en mega hyggelig dag. Jeg tror aldrig nogensinde, vi har fået bowlet så meget, som vi har gjort. Så Truck & Finns krop er færdig. Den er træt. Også efter, at Max han har slået ham i pool. Nej. 7 gange. I træk. 7 gange i træk. Ja, det var så også, fordi jeg havde den ene sort. Det var det eneste, jeg havde tilbage. Ja, bla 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 bla. Men der sker ikke mere i dag, andet end vi bare ligger og slapper af og hygger. Kan man høre, hvad jeg siger? For det er ret højt i fjernsynet. Yeah. Skal vi ikke bare sige godnat til vloggen? Godnat. Så skat, så er vi... klar til at komme til Vojens igen? Ja, det var det. Det har været mega fedt. Altså, vi har virkelig, virkelig, virkelig hygget os på det her Filsø Hotel. Mm. Det har vi. Tusind tak til Allan, der gav os lov til at leje hotellet. Ja. Og gav os en mulighed for at lave nogle anderledes videoer. Mm. Og have en fed oplevelse. Have en fed weekend. Det var godt. Kan I have det godt derude og passe på hinanden? Og... Så ses vi i næste video eller vlog. Hvad du nu ender med. Mama! Mama! Hej, hej.